Try to beat me, start nummer 4, Katrine Mærks, der kom i lobby, holder kamp på banen. Derefter er det start nummer 5, Tommy Lundby. Det har resultatet for Christina Møller og Liga Rumænien med 13 fejl for overskridelse af sin fejlfri tid. Tiden var 68,38. Frederik Frank Madsen havde med 8 fejl i 64,10. Fireogtres, 5, 6, fejl, 5 runder til Stephanie og Try to beat me på